Vi har nu udgivet helt nyt grønt Mesters Bypack merch. Hvis I gerne vil have det, skal I bare spille ned på linket i beskrivelsen og bestille det. Hej sammen og velkommen til endnu en video på min kanal. Og i dag, der spiller vi altså, vi spiller My Restaurant hedder det her spil. Og det er altså, at vi ejer en restaurant for os selv. Prøv lige at se her, vi ejer en restaurant. Og okay, han har en kæmpe restaurant, vi har en lille restaurant, men vi har allerede fyldt vores restaurant helt op. Og nu handler det simpelthen om, at vi skal tage folks ordre, og vi skal prøve at se, om vi kan blive så kæmpe store som den der. Så vi siger bare, okay, hvad skal I have? Det er godt, I har fundet ud af, hvad I skal have. Og så har jeg ansat en kok, som laver al maden. Og så skal jeg bare servere maden til den, når han er færdig. Så nu, jeg kan lige hjælpe vores kok lidt, fordi vi har ret travlt allerede nu. Der er mega mange gæster. Kom nu, han hedder Preston. Kom nu, Preston. Lav noget mad hurtigere. Jeg har gæster, der venter. Hej med dig. Du skal have noget. Okay. Så lige nu så står der ikke nogen, der er klar endnu. Der er en, der er klar. Boop. Sådan der. Den skal derover. Okay, der er flere, der er klar. Den her er også klar. Og sådan der. Jeg har mad. Hvem skal have den her? Skal du have den her? Hvem er jeg, skal have den her? Var det dig? Det var dig. Værsgo. Det var så lidt. Sådan der. Og så får jeg penge, når de er færdige. Den her. Hvem skal have den? Det skal du have. Og så skal vi simpelthen bare lave mad. Sådan der. Vi er ikke helt færdige nu. Den der skal også lige være inde. Der er en her. Du skal have den der. Undskyld, jeg kan lige gå på bordene. Det må I meget undskylde. Det er mig, der er chefen her. Jeg kan bestemme, hvad jeg vil gøre. Okay, og så skal du have den der. Okay. Sådan der. Jeg startede. Jeg klarede den. Og så er det dig. Hvem skal have den? Det skal du have. Vær så god. Og så er du i gang med om 5 sekunder, så er den klar til dig. Og så kommer når de er færdige med at spise, så ligger der penge på bordet. I har måske set andre YouTubere spille det her. Det er mega sjovt. Jeg har ikke lige spillet det før nu, men jeg kan da se, det er mega sjovt det her. Så handler det simpelthen bare om at få den største restaurant nogensinde, eller i hvert fald den smukkeste, hvor man kan også købe. Jeg tror der er sådan en shop derovre, hvor du kan købe alle mulige flotte ting og sådan noget. Hvad sker der herover? Hvad er det her? Floor 1. For 4.500 der kan vi købe floor nummer 2. Okay, det har vi dog ikke helt råd til endnu. Men nu se, der ligger penge på bordet. Jo tak da. Så, det kan jeg ikke gøre lige nu der. Okay, jeg skal nok lige, jeg skal lige vaske de her ting op. Okay, så den der, ja tak. Over i opvaskemaskinen. Den her, ja tak. Og den her. Vaskemaskinen er fuld, står der. Come on, vi skal have en bedre vaskemaskine. Men nu har vi altså fået 94 kroner har vi lige nu. Og så kan vi ansætte nogen. Vi har ansat en kok. Vi kan også ansætte en tjener, som går over og tager bestillingerne for folk og sådan noget. Det er måske også meget godt. Sådan der, og den, den er fuld igen. Vi har 139 kroner. Nu kommer der folk. Skal vi prøve at ansætte en tjener? Sådan der, tjener, hvad? Så går han hen, og så siger han, hvad skal du have? Går han så ind til dem der måske? Så går han hen, og så bestiller han det. Hvad skal du nu? Hallo? Han tager den der. Hvad smart. Okay, vent. Tager han også dem der? Okay, ved du hvad, jeg tager dem her. Sådan der, jeg ved hvad I skal have. Går du så hen og finder plads til dem der? Ja, sådan hedder David. Kom så, David. Han kan gøre det. David, han kan gøre det. Okay, så vi hjælper lidt i køkkenet, og vi hjælper også lidt sådan rundt omkring. Vi er sådan den der chef, der løber rundt om over det hele. Og vi hopper også på bordene. Jeg har vasket fødder, inden jeg gik herind. Fordi, ellers ville det være meget ulækkert. Men han er simpelthen ikke. Han giver dem også mad. Kom så, David. Du kan gøre det, David. Ja, okay, godt nok. Så nu hjælper vi lige lidt til her. Vi skal have flere kokke, føler jeg. Fordi en kok er altså ikke nok. Men 400 for Jack. Okay. 400, og vi har lige nu 64. Okay, det er ikke rigtig noget. Kan vi købe? Shop. Så kommer vi. Man kan gå ind til shoppen, tror jeg. Okay, så kan man købe forskellige ting herinde. Og så kan man købe. Okay, hvad koster det her? 800 Robux. 150 Robux. Er der ikke noget, der koster ikke Robux? Det koster 200 kroner. Jeg ved ikke, om det er nogen god idé at gøre det nu. Vi har 64 kroner. Det tror jeg ikke. Der er et event. Hvad sker der i det her event? Der er sådan noget Halloween noget. Han er den hovedløse ridder. Eller rytter, jeg ved det ikke. Okay, han kigger efter den bedste restaurant. Og han har 5 opgaver til mig. Okay, hvis jeg klarer alle 5 opgaver, får jeg hans gave. Min første opgave er at finde 8 gemte græskar. Og så skal jeg tale med ham, når det er, jeg har gjort det. Er det dem her? Det er de grønne måske. Jeg skal finde 8. Okay, ved du hvad, så min kok og min, tjener, de hygger sig derover og giver mig penge, det gør de jo faktisk, prøv at se, 124 kroner, vent, det er mig derover. Jeg tror faktisk, se, han har lige taget en ny virksomhed, jeg kan behøves ikke engang være i det der sted nu, nu skal jeg finde græskar over det hele, på hele mappet tror jeg, så skal jeg finde græskar, og så kan vi jo egentlig bare, så lader vi bare dem klare det derude, vi skal nok, jeg tror, at det går lidt langsomt, men vi får stadig penge, vi har 149 nu. Der er en herovre, halløj, boop, var der også en dernede? Hvad er det der? Sell item.
det er sådan noget et marketing, hvor man kan sælge ting. Okay, det tror jeg ikke, vi skal gøre lige nu. Men vi har fundet 2 græskar, tror jeg. Jeg tror, vi skal finde de grønne, før det tæller. Okay, men det vi også skal gøre, ikke? Jeg har fundet ud af, at der er også game passes. Og man kan købe nogle mega fede ting. Man kan for eksempel købe den her starter bundle. Den tænker jeg faktisk godt, vi kan købe. Så får vi en ovn, en ovn mere. Vi får nogle flere stole og sådan noget. Det tænker jeg måske er meget godt. Og så er der også den... 1200. Jeg troede kun, den kostede 120. Det er selvfølgelig lidt meget. Okay, ved du hvad? Så auto-collect, ved du hvad? Jeg tænker, det er fint. Vi har købt et lille starterpack, så vi lige har fået nogle flere stole og sådan noget. Og vi har altså samlet ret mange græskar. Jeg tror, vi har samlet 5 stykker nu. Så vi mangler... Vi skulle samle 8, ikke? Vi er faktisk ved at være der. Der er den sidste. 8. Bum. Sådan der. Der står, jeg har completed nu. Nu skal jeg tilbage til ham. Og så får jeg noget mega fedt. Og prøv at se, imens jeg har gået og let efter alle dem her, så har vi fået 464 kroner. For vores tjener og kok, der bare hygger sig derinde. Sådan. Hej, hovedløse ridder. Hvad har jeg fået? Okay. Tag 3 happy pumpkins som en reward. Okay. Jeg har givet dig en anden opgave. Jeg skal servere for 10 VIP-kunder i din restaurant. Teleport til min restaurant. Okay, det er min restaurant, det her. Jeg skal servere for 10 VIP. Okay, hvor er en VIP henne? Der kommer vel nogle gange nogle VIP, tænker jeg. Okay, men jeg tænker, vi har jo fået nogle nye ting, som vi lige kan sætte på. Vi har fået den her. Kan jeg rotere den sådan der? Rotere den, sætter den der. Og så har vi fået den her. Det sætter vi. Kan jeg godt sætte den? Vent, kan jeg lige hurtigt close? Om jeg vil close min restaurant? Nej, ikke sådan. Kan jeg godt fjerne den her? Jeg vil gerne fjerne. Kan jeg godt sige, den skal væk? Det her stykke bord her. Det er lidt grimt, vil jeg sige. Men okay, fair nok. Ved du, vi sætter den. Vi sætter den her, ikke? Sådan der. Okay, så vi skal have fjernet. Vi skal have fjernet. Delete. Nå, jeg kan delete ting. Jeg skal lige dem her. Sådan der. Nu kan jeg bare gå igennem. Det var faktisk også smart. Det er faktisk også smart. Så kan jeg bare gå igennem der, så går det mega meget hurtigere. Det er faktisk smart. Vent, så det tænker jeg, det vi gør, ikke? Vi laver køkkenet her. Så vi gør sådan her. Og så skal vi også have en rød stol. Hvordan er det egentlig, jeg bevæger den her, hvis jeg gerne vil have den her til at stå et andet sted? Der! Click to interact. Kan jeg gøre noget? Hvordan fjerner jeg den her? Nå, jeg skal gøre sådan her. Jeg skal sige kling kling. Jeg skal delete dem, fordi så kommer de ned her. Og så kan jeg sætte dem herover. Og så deleter vi også lige den her, fordi den her vil vi gerne have stående der. Sådan der. Vi har et meget grimt køkken, ikke? Men ved du hvad? Det er et effektivt køkken, og det er det, jeg tænker på. Jeg tænker på effektive køkkener. Har vi flere? Vi har flere. Vi kan få de gode steder her. Og så tager vi et bord her. Sådan der. Vi har fået et mega sejt bord. Den her. Vi laver et sådan VIP-sted herovre, ikke? Vi laver et VIP-sted herovre. Der kan sidde 4. Sådan der. Sådan der. Og så et moderne bord. Ja, prøv lige at se det der, altså. Sådan. Og så counter. Okay, det er ikke noget, vi skal bruge det her. Ja, vi har 10 borde. Vi har stadig 10 borde. Okay, ved du hvad vi gør? Så gør vi sådan her. Vi siger en der. En der. En der. Kan jeg godt lægge det, selvom der er et eller andet der? Det kan jeg nok godt. Okay, og så lægger vi den. Ved du hvad, det tænker jeg er fint nok indtil videre. Og så lægger vi rigtig mange stole over det hele. Det skal være et 4-mandsstolested. Sådan der, prøv lige at se det der. Prøv lige at se, hvor mange. Der er mange. Der kommer også mega mange nu. Men så jo flere jeg sætter, jo flere... Så gør vi sådan her. Blup, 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 blup. Noget med jer. Vi har 600 kroner. Ved du hvad, vi skal have ansat endnu en tjener og en kok. Men vi tænker, vi ansætter først en kok. Vi skal have flere. Han er level 4. Vores tjener og kok er level 4, fordi de bare har gjort alt muligt. Sådan. Okay, og så skal vi måske også have mere. Her, fordi folk kommer ved det her bord. Så det er måske en god idé. Og have sådan et, ved du hvad, først og fremmest, ikke? Væk med det der. Også det der, i stolen. Jo, også væk med barstolen. Vi skal ikke have barstol, vel? Vi skal have de her moderne nogen. Moderne. Sådan der. Moderne. Og så kommer lige en ende her. Sådan der. Og så måske sådan en ende her. Sådan, prøv lige at se det her. Det ser godt ud. Og så skal der selvfølgelig også lige være nogle stole, så folk kan sidde her. Så folk kan bare sidde her, hvis de gerne vil det. Prøv lige at se det der. Sådan, og så kan det komme en her. Sådan der. Okay. Det er ikke. Nej, jeg vil ikke lukke den. Jeg vil ikke delete. Hvad er det, hvad kan man lave? Okay, der. Det ser dumt ud med den der, vil jeg lige hurtigt sige. Sådan. Prøv lige at se det der. Nu synes jeg, den her restaurant er gået ud. Sådan der. Det er sådan en VIP-sted, det der. Det er sådan for de seje mennesker. Så hvis der er nogen VIP,
så må I meget gerne komme herind. Har jeg overhovedet serveret for nogle VIP-mennesker endnu? Det er jeg lidt i tvivl om. Jeg har bare hygget rundt her. Okay, I kan også lige få... Okay, så vi har rigtig mange mennesker herinde. Er der måske nogen af jer, der har så mange? Jeg tror, at ham der, han har måske et par stykker. Jeg tror, han har ret mange. Ved du hvad? Det er også fint nok, ikke? Customer served 0? Ej, det tror jeg ikke på. Det tror jeg godt ikke på. Jeg har gjort mange flere 0. Der er betydeligt flere 0 herinde i min butik lige nu. Det kan jeg lige så godt sige med det samme. Der er mere 0. En moderne lampe. Moderne lampe. Det skal der da være. Det skal der da være her. I hjørnet. Og vi har flere. Vi har 3. Det skal også være en her. Ja, moderne lampe og alt muligt. Og her. Ja. Og vi har en mere. Vi har en mere, så skal den være herovre. Sådan der. Vi har lamper. Vi har i lamper måske. Og vi kan også have et græsker. Lav det lidt Halloween tema, ikke? Ha' et lille græsker rundt omkring. Det tror jeg folk godt kan lide. Sådan der. Græsker der. Og måske også et græsker her. Ja. Sådan. Så er der græsker tema alt muligt. Okay, det er fedt. Og så har vi selvfølgelig flere ting. Men jeg føler også... Nej, det er måske godt bare at have flere ting. Måske skal vi egentlig have flere ting. Fordi så kan vi jo få flere gæster. Okay, nu er lige så 2 mere op derovre, men det ser ud som om, at der ikke rigtig er... Jeg har ikke flere stole. Det er et lille problem. Jeg har ikke flere stole. Men vi har 300 kroner. Så vi burde ansætte endnu en person. Vi burde ansætte mange flere personer, nu hvor jeg tænker over det. Staff her. Okay, require level 2. Vi er snart level 2. Vi er stadig level 1, men vi er snart level 2. Prøv at se, al den mad, der er klar. Åh nej. Al den mad er klar. Kan vi sætte i den her? Så skynder vi os. Åh nej. Alt det, vi skal have flere ting. Der skal flere ting på. Jeg kan mærke, der skal flere ting på lige nu. Vi skal over til hende der. Okay, vi skal have købt alt muligt lige nu. Fordi vi er bagud. Vi er grande bagud. Shop er dog så færdig, vi skal ind i en job. Vi skal købe noget af det her. Cheap sink. Nej, vi skal ikke have en cheap sink. Vi skal have en doubles. Okay, den er dyr. Den er dyr. 500. Åh, det er dyrt. Cheap stove. Regular stove. Better stove. Stainless stove. Men hvor meget koster det at købe nogle coins? Okay, 15.000 coins kan vi godt købe. Vi køber 15.000 coins. Det koster kun 200 Robux. Det føler jeg godt, vi kan. Og så ved du, hvad vi så gør? Så ansætter vi altså nogle flere mennesker. Først og fremmest skal vi lige ansætte nogle flere mennesker. Vi har ansat Bob. Og Bob, han er rigtig flink. Jeg har talt med Bob længe. Og Bob, lige med jer. Okay, ved du hvad? Og så går vi altså også over her. Og så, hvor vi på den her vej. Så skal vi altså købe noget bedre. Vi har lige nu 15.000 kroner. Så hvis vi nu lige siger, double sink. Okay, vi skal i hvert fald have en double sink. Køb en af dem. Så skal vi også have en dishwasher. Better dishwasher. Okay. Vi skal bare have en... Den kan holde 8. Sådan en skal vi have. Den lyder god. Så skal vi have en høj kvalitets ovn. Vi skal have en stem. Vi skal have en, der ikke har beskidt, ikke? Det lyder som en... så er sådan en guld en. Okay, ro nu. Det skal vi dog ikke have. Hvad er det her så? Order stand. Den koster... Okay, den koster 1 million. Det er måske også lige lovligt meget, vil jeg sige. Vi tager tilbage til vores sted her. Og så siger Bob... prøv lige at se alle de her. Prøv at se alle de her ordre. Der er så mange ordre over det hele. Og vi skal have... der. Prøv at se, hvor mange der er her. Prøv at se, hvor meget der var her. Okay, vi skal helt klart have sat... der. Better dishwasher. Den skal være der. Den skal være der. Stainless stove, den skal være der. Og så skal vi også have en double sink. Den må være lige der. Jeg er ked af, at I sidder tæt på den og alt muligt. Men det er selvfølgelig uheldigt. Men sådan er det, ikke? Sådan er det. Er det her en order stand? Fordi det lyder ikke som... det lyder ikke som noget, der skal være der, hvis det er en order stand. Det er lige meget, ikke? Det er lige meget, hvor den skal være, ikke? Vi er snart level 2. Jeg håber snart, vi kommer level 2, fordi så kan vi, få nogle flere mennesker her. Jeg er lidt interesseret i at se, om vi faktisk har serveret for nogle VIP-mennesker endnu. Har vi det? Vi har ikke serveret for nogle VIP-mennesker. Jeg får også 200.000, når jeg serverer for 10 VIP-mennesker. Hvordan serverer jeg for VIP? Skal jeg selv være VIP, eller hvad sker der? Jeg kan ikke. Prøv at høre, jeg har ikke... Jamen, jeg skal være VIP først jo, eller jeg skal i hvert fald... Hvordan får jeg VIP-mennesker? Skal jeg have flottere borde og alt muligt? Det ligner noget med, at jeg skal have flottere borde. Vi kan jo få anden sal, kan vi ikke? Hvordan var det nu? Vi kan snart få anden sal. Vi kan snart få anden sal. Men på den anden side, så vil jeg også gerne have råd til at købe mere staff her. Jeg er levelet op! Okay, jeg har fået endnu en kok og to nye tjenere. Stan, vi skal have Stan, og vi skal have Sam, og vi skal også have Josh. Nu er vi mange. Kom så, teamet. Skal vi have et kamprup eller et eller andet? Kom så. Hvem kan servere
Det kan vi! Sådan! Det er vores kampråb. Det er godt, I alle sammen var med på den, og jeg ikke sad helt alene med den der. Sådan! Ja, det er faktisk ret godt det her. Vi har fået mange flere, og jeg hjælper til nu. I starten så hjælper jeg ikke rigtig til, og det synes jeg var lidt synd for holdet, men jeg hjælper til nu. Kan I lige være sød sådan der? Og så skal vi prøve at se, hvor mange vi har nu. Vi er så mange. Nu går det hurtigt. Nu går det hurtigt. Ja, tak. Der står der. En celebrity. Er det en VIP? Hey. Det er en celebrity. Han er kommet ind. Hey. Han skal have en god plads. Hvor skal du sidde? Han skal sidde der. Okay, hvad skal du have? Jeg personligt skal jeg nok gøre ting. Okay, vi mens ham der er lige i gang. Så skal vi lige noget til hende der. Værsgo. Hvad skal du have? Du har bestilt. Det er godt. Det er godt, jeg laver maden for dig. Jeg laver personlig maden til dig. Sådan der. Hvem skal jeg? Det skulle ham der, okay. Okay, hvad? Der er ikke noget at gøre nu. Og vi skal sende lidt. Så samler jeg også lidt nogle penge op. Vi kan også samle penge ind. Jeg skal nemlig også have penge. Er du klar? Er din mad klar? Sådan der. Nope, den er ikke klar nu. Den er ikke klar. Du må undskylde ventetiden, men der er mange mennesker herinde, og vi er få. Ej, vi er faktisk ret mange også. Det er en lille smule stressende i længden, vil jeg sige. Nej, sådan der. Er din mad klar? Han har fået sin mad. Han skulle bare have en sandwich. Ja. Okay, måske lidt mærkeligt at stå og kigge på ham, mens han spiser, så det lader vi være med. Men vi har ham altid lige i baghovedet, han står der. Ja, der, værsgo. Og den her, værsgo til dig der. Yes, og så samler vi også lige pengene ind. Vi har 2.700 kroner. Vi kan faktisk snart vente, så er det en VIP. Jeg håber virkelig, det er en VIP-person. Men vi kan snart opgradere til, anden sal. Jeg skal så meget have anden sal på. Han gav os 75 kroner. Ja. Celebrity gav os 75 kroner. Nu skynder jeg mig lige over her og ser, om vi har fået en VIP-ting. Jeg kan ikke lige helt se det herfra. Har vi fået en VIP? Vi har ikke fået en VIP. Var det ikke en VIP? Han var kendt. Åh nej. Okay, det er uheldigt. Så det skal åbenbart være en endnu mere kendt person end det der. Det kommer til at tage lang tid. Okay, det er faktisk virkelig let at have sådan en restaurant her. For nu har jeg lige stået AFK i, det ved jeg ikke, 20 minutter. Og så har jeg fået 9.500 kroner. Og jeg har bare stået midt i her. Det må se lidt mærkeligt ud, at chefen han bare står stille, mens alle andre arbejder. Men det er lige meget. Og det vi nu kan, det er, vi nu kan få anden sal på. Ja tak. Teleport til anden sal. Eller første sal er det så. Der er ikke rigtig super meget heroppe. Kan gæsterne komme herop? Jeg er lidt i tvivl om, hvordan det fungerer. Med at jeg har anden sal. Jeg troede lige, han gik derind. Vent, så skal jeg så have noget. Hvis jeg nu køber et eller andet, jeg kan bruge på anden salen, ikke? Staff. Jeg kan købe flere. Og vi kom level 3, så jeg kan købe flere. Så kører jeg da lige hurtigt. Ethan og Stefan. Okay, sådan der. Vi har 2.100, ikke? Så hvis vi lige går over til shoppen, og så køber vi nogle stole og nogle borde, så vi også kan være på den på første salen. Moderne. Retro. Vi kører et moderne, ikke? Det vil vi gerne have. Vi vil gerne have tre. Ja, vi vil gerne have tre borde. Borde har vi. Vi har 8 borde. Vi skulle have købt 3. 1. Okay. Det er selvfølgelig uheldigt, jeg kommer til at købe borde. Kan jeg sælge dem igen? Det kan jeg ikke. Ups. Kan vi få et ups? Okay, vi er tilbage nu. Hvis jeg nu går herop. Hvordan fjerner vi det her? Sådan der. Teleport. Og så siger vi, vi vil gerne have et bord. Sådan der, en hel masse borer. Vi sætter bare en hel masse borer her på langs, ikke? Det er sådan, det her, det er til, folk, som har, det ved jeg ikke, store forsamlinger. Det er sådan et stort forsamlingsområde, det her. Det bliver det i hvert fald. Okay, hvad så nu? Kommer der folk herop, eller hvad? Hvad med jer? Går I derop? De gik derop! Vent. Nå, det er der. Sådan der. De sidder der. Hey. Og så kommer der en anden derop. Okay. Og kommer der så tjenere derop, eller hvad? Det må der jo så også på en eller anden måde gøre. Okay, der er rigtig mange. Tjeneren gik også derop. Okay, så nu går tjenerne bare frem og tilbage hele tiden. Okay. Ej, hvor fedt. Okay, det er faktisk virkelig fedt. Vi har dog kun 200 kroner nu. Men det er stadig virkelig fedt. Jeg completed gaining traction. Okay, jeg completed et eller andet. Køb en sink. Hyr en tjener. Vi er foran den der. Okay, completed 5.
Jeg har klaret 5. Okay, men har vi på den i de 20 minutter, hvor jeg har været AFK, har vi fået en VIP? Vi har ikke fået en VIP. Vi har stadigvæk ikke fået en VIP. Jeg ved ikke, hvordan vi får en VIP. Altså, der er noget med, at man kan købe et Game Pass, der hedder VIP. Og det skulle gøre noget med, at der er større chance for, at du får VIP-mennesker. Men jeg er lidt usikker på, om der så er 0% chance nu. Eller hvordan. Det synes jeg er meget mærkeligt. Men ved du hvad? Det tænker vi ikke på, vel? Det tænker vi ikke på. Vi har nu fået en hel masse penge. En hel masse penge. Måske vi kunne også gøre, når vi bliver større, ikke? Så tænker jeg, at det vi kunne gøre, ikke? Det var, at vi kunne jo faktisk sige, at hele, den her hernede, ikke? Hele den nederste sal her, det var kun til ovne og, og opvaske ting og alt muligt med sådan kokkene. Og så de næste sale, det er kun til, til dem, der kommer, kunderne, og skal købe ting. Det kunne da være lidt godt, kunne det, ikke? Så hele den her sal er kun til folk, som eller til kokkene, så de kan få arbejdsro. Det tror jeg er en meget god idé, at have noget arbejdsro. Det ved jeg ikke, om vi kunne gøre, men nu har vi kun 2 sale, så jeg ved ikke helt, om det er det værd. Men det kan vi se på senere. En anden ting, jeg tænker, vi skal have, ikke? Det er, at vi skal altså også have nogle blomster og et eller andet andet her. Hvad kan man købe? Et eller andet luksus noget? Tipjar! Der står, der er 5% chance for, at de giver nogle penge, når de er færdige med at spise. Den her, der er 50% chance for, at de giver penge. Det koster Robux, men ved du hvad, det tror jeg faktisk gerne vil have. Det vil sige, at de tipper os, altså de kan drikke penge. Og den her, okay, det er bare musik. Den her giver et random ønske hver time. Okay, det er 800 Robux, det er måske lige lovligt meget. Den her koster 200. Og det er rabatter. Der er rabat på dem her. Hey, det er faktisk ikke dumt, det er faktisk ikke dumt. 400 for en sink. Hvad står der? Reflective and unique fancy. Okay, ellers tak. Er der noget godt? Okay, der er et eller andet guld, en guldstol. Den er billig, men det er en guldstol. Okay, og den er også lidt ligegyldig. Men den her, den er på et tilbud. Den tror jeg, vi kan købe. Den kører vi. Nå, jeg skal være VIP for at købe dem, eller hvad? Okay, jeg skal være VIP. Så det kan jeg ikke bruge til noget. Det er selvfølgelig uheldigt. Vi skal helt klart have en plante. Den her skal vi have en af. Vi skal faktisk have 2 af dem. Og den her skal vi også have en af. Den her skal vi have en af. Vi skal have en af det hele. Og den her, sådan der. Nu har vi købt en lille smule ting. Nu har vi købt nogle planter. Dekorer. Vi skal dekorere. Der skal være en plante her. Skal der være en kaktusplante her? Ej, det er dumt. Det er dumt. Det kan ikke, så kan folk ikke gå igennem der. Det er dumt. Det er lige min fejl, det der. Vi gør sådan her. Det skal i hvert fald være sådan, så folk kan gå igennem, selvom... Der skal være en plante herovre, ikke? Skal der være en blomsterplante her? Prøv lige at se, hvor godt det ser. Det ser godt ud. Det ser godt ud der. En plante her, og en plante her. Ja, tak. Og så, der skal også være noget der, hvor de her er, ikke? De føler sig helt ensomme. Okay, og så furniture. Der, den her. Jeg har købt endnu en order stand, for jeg tror, den er ret god. Så den kan vi have lige her. Hvad for en vej skal den vende? Her. Jeg ved ikke, hvad for en vej den vender. Ved du hvad, jeg tænker, det er fint nok. De går bare igennem, det er også okay. I behøver ikke at tænke på den. Så er der sådan en tip-ting. Den kan folk, den skal være lige der. Så når folk går eller kommer, så kan de lige lægge nogle penge i den der. Det tænker jeg er en rigtig god idé. Så nu tror jeg, hvor... Okay, kan vi bare gå igennem den der, eller hvad? Det kan man dog ikke. Okay, men ved du hvad? Jeg tror simpelthen, at det her, ikke? Det er en virkelig god restaurant. Og jeg tror, at det bliver også alt for den her video. Hvis det er, at I gerne vil se mere af det her My Restaurant, så vil I meget gerne smide et like på den her video. For så ved jeg, at I gerne vil se mere af det. Jeg vil i hvert fald virkelig gerne spille med jer, for det er mega sjovt. Men i hvert fald, så er der så ikke andet at sige end, at vi ses til næste video. Hej!